sjovt, at man finder ud af noget på de sociale medier. Det er meget sjovt og meget spændende. Taylor Swift. Hvordan har det været at skrive om en fremmed? Det har været rigtig fint og sjovt. Det er vildt sjovt at se, hvordan I har arbejdet med Signe og fundet nogle sider og vinkler af Signe, som jeg ikke kendte. Det har været sjovt. Der har været et godt fællesskab. Og det er vi alle sammen, vi har skrevet og sådan noget. Jeg føler, at lærerne, de har tiltro. Jeg har tiltro til, hedder det ikke? Ja, det er sjovt, man må bruge sin telefon til at se ind på hendes videoer.